Hej og hjertelig velkommen til en ny video. Jeg har forstuet fod for lige knap 2 uger siden. Og nu er den klar igen! Jeg rammer vist lige en vandkande. Men det gør vist ikke noget. Og min mor blev sur. Nå, men kom. Så skal jeg lige prøve at skyde straffespark. Jeg misser nok, og det er garanti. Ja, men nu kommer jeg mormor. Og man kan bare høre mig, der spiser et æble. Mm. Nå. Jeg ser, om jeg kan igen. Det var lige det, jeg sigtede efter. Jeg sigtede lige præcis efter Ole. Men jeg kan ramme den igen. Kunne jeg ikke. Men jeg kan i hvert fald få bolden. Jo. Jeg er i gang med at vise mit æble. Jeg blev lige stukket 100.000 steder. Så kommer den ind på pause, og så tilbage, og så må, og så. Det der var 2 skud med venstre, og så misser jeg. Kan jeg ramme overlæggeren? Det er 3 skud med venstre. Og så misser jeg. Hvis jeg scorer nu, skal I like og subscribe. Nå, det gjorde du sgu ikke. Nej, men har man ikke altid 3 forsøg? Jeg vil godt sige. Like og subscribe. Nå, like og subscribe. Nå, like og subscribe igen. Hvad? Nå. Tryk like og subscribe.